der siger, at du er en god, god far, og det er den, du er. Og jeg er elsket af dig, det er den, jeg er. Og jeg synes, det er så fantastisk et vidnesbyrd, at det er simpelthen min identitet at være elsket af Gud, min far i himlen. Og jeg er helt sikker på, at jeg kunne høre et kor af halleluja derude, hvis nu vi alle sammen var samlet. Og et amen. Nu skal vi have nadver sammen. Og jeg vil gerne bare, eller ikke bare, jeg vil simpelthen starte med at læse her fra 1. Korintherbrev, kapitel 11, fra vers 22 og frem til vers 26. Og det er Paulus, som har skrevet det her. Og faktisk så er der nogen, der giver udtryk for, at det her det sandsynligvis er skrevet før, at evangelierne egentlig har berettet om det her. Så Paulus, han har været den første til at sætte det på skrift, hvis det passer, hvad jeg har læst mig frem til. Men der står sådan her, i 1. Korinther 11, fra vers 23 frem til vers 26. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, han takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det til minde om mig. Efter måltid tog han også vinbægeret og sagde, dette bæger vin er mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker det, så gør det til minde om mig, indtil Herren kommer og kommer. Forkynder I derfor budskabet om hans død, hver gang I spiser af brødet og drikker af bægeret. Og det, jeg gerne vil hæfte mig ved, den her form af det her, hvor der står her med, at det er mit blod, som besegler den nye pagt. Jesus, han indstiftede en ny pagt. Det blev en helt ny tid for os som mennesker, at vi kunne få lov til at komme frit ind foran Guds ansigt, fordi al synd blev udslettet ved det, Jesus han gjorde. Og så blev det besejlet med hans blod. Og når noget af det er besejlet, så er det ikke noget, som kan brydes igen. Så er det endegyldigt. Det er sådan, det er. Og hver gang, at vi bryder brødet, og vi deler vinen eller saften, så er det et udtryk for Jesu legeme og for hans blod, for det offer, han har gjort. Og det er ikke bare kun en mindeting. Det er et vidnesbyrd, en forkyndelse, at vi gør for hinanden, for os selv, ind i den åndelige verden. Og jeg tror også på, at i det her, der er der masser at få i forhold til både lægedom og frihed på alle mulige andre plan. Så lad os frimodigt dele nadver sammen i hjemmene, eller sammen med os selv. Vi vil jo altid minimum være fire, når der både er Gud og Søn og Helligånd. Gud, Jesus og Helligånd. I dag så skal vi høre en anden sang, end vi gør normalt. Det er faktisk Christoffer, der har synes, at jeg skulle prøve den. Og det er en rigtig skøn sang. Den hedder Come to the Table. Og en af de ting, som den blandt andet taler om, det her med, at vi kommer til det her bord her. En invitation, som Jesus han giver os. Og at vi så kan få lov til at sætte os ned blandt andre syndere, som er sat fri. At vi ikke, at alle, uanset hvad man har bedrevet, så har vi en lov til og ret til at komme til det her bord, som Jesus har inviteret til, ind i hans nærvær. Og så kan vi få lov til at sætte os ned og blive sat i frihed. Og det synes jeg, det er der et fantastisk vidnesbyrd, det her med, at vi kan få lov til at sætte os ned, og vi kan få lov til at blive fri. Hvis bare vi vil tage imod det her, fordi at Jesus han har klaret det hele. Vi kan ingenting gøre selv. Og selvom vi forsøger, så hjælper det ikke noget. Faktisk så vil jeg gerne lige læse et enkelt vers fra Hebræerne kapitel 10, fra vers 18. Der står sådan her. Når al synd nu engang for alle er blevet tilgivet, er der jo ikke længere brug for syndoffer. Og i det her, så for mig, så siger det også, jeg skal ikke forsøge på selv at ofre noget eller være et offer. Jesus han har gjort det hele en gang for alle. Far i himlen her, vi takker dig Herre for, hvad du har gjort for os. Takker dig Herre, fordi at, der er kraft, der er liv i det, at vi bryder brødet, og vi kan få lov til at også dele vinen her, som er
et billede på dit legeme og blod. Tak Herre, at der er lægedom for den, som tager imod det. Tak Herre, at der er tilgivelse Herre, og at vi kan få lov til også at mindes Herre, at vi er blevet renset ud for al synd. Du har besejret det hele Herre. Du har sonet det en gang for alle Herre. Tak, at der ikke skal flere ofre til. Herre, vi vil nu velsigne brødet og saften, at det må være, Herre, dit legeme og blod. Tak, Herre, at din kraft, Herre, må forløses ud i hvert et hjem i den her stund, Herre, i Jesu navn. Amen. Ja, glædelig påske til alle og enhver, som lytter med her. Og det er dejligt at kunne mødes her påskedag, den faktiske i kristnes sejrsdag om nogen, hvor Jesus stod op af graven og kom og besøgte sine disciple og sagde, her er jeg igen. Og hvad er det, Jesus han har gjort? Ja, han har netop død for vores synders skyld, og det er fantastisk. Og jeg vil bare lige nævne et ord her, som Johannes. Jeg vil tage noget fra Johannes evangelie og fortælle om Jesus, hvad han gjorde her i påsken. Og Britto, hun læste for os. Men jeg vil lige nævne det sidste ord, han siger her. Jesus gjorde mange flere tegn for øjnene af sine disciple, end dem, der er nedskrevet i bogen her. Men jeg har skrevet dette, for at I skal tro på, at Jesus er Messias, Guds søn, og gennem jeres tro på fordel i det evige liv. Og det er det, det hele drejer sig om. Det er det, Jesus kom for. At vi... Vi må tro på ham, og han er Guds søn, og han har og vi har fået livet i hans navn, fordi han har taget alle vores synder på sig. Jeg vil komme tilbage om lidt, men Britto, hun vil nu læse evangeliet. Påskeevangeliet fra Johannes evangeliet. Jeg kan godt lide Johannes, så ham vil jeg gerne tale om. Altså fra Johannes kapitel 18 og 19 og 20. Da Jesus var færdig med at bede, så gik han sammen med disciplene. De krydsede Kedrondalen og kom ind i en olivenplantage. Men også forræderen Judas kendte det sted, for Jesus havde ofte været der sammen med sine disciple. Judas havde af ypperstepræsterne og farisæerne fået rådighed over templets vagtmandskab og en del romerske soldater, og med brændende fakler, olielamper og våben, så nærmede de sig nu olivenplantagen. Jesus vidste på forhånd, hvad der ville ske. Han trådte frem og spurgte, hvem søger I efter? Jesus fra Nazaret, svarede de. Det er mig, svarede Jesus. Også forræderen Judas stod der mellem de andre. Da Jesus sagde, det er mig, så veg de tilbage og faldt til jorden. Igen spurgte Jesus, hvem søger I efter? Jesus fra Nazaret, svarede de. Jeg har jo sagt jer, det er mig, sagde Jesus. Når der altså er mig, I vil have fat i, så lad de andre gå. Således gik det i opfyldelse, som tidligere havde været sagt om, at ingen af hans disciple skulle gå fortabt. Simon Peter trak sit sværd, slog ud efter en af ypperstepræstens tjenere og huggede hans højre øre af. Tjeneren hed Malkus. Men Jesus sagde til Peter, stik dit sværd i skeden. Skulle jeg ikke tømme det lidelsens bæger, som min far har givet mig? Befalingsmanden gav da ordre til sine soldater og den jødiske tempelvagt om at pågribe Jesus og binde ham. Derefter trak de afsted med ham. I første omgang førte de ham til Annas, som var svigerfar til Kaifas. Det var Kaifas, der var den officielle ypperstepræst det år. Det var også Kaifas, der havde sagt til de jødiske ledere, at det var bedre, at én mand døde, end at hele folket gik til grunde. Simon Peter fulgte efter Jesus sammen med de andre disciple,
som kendte, sammen med en af de andre disciple, som kendte ypperstepræsten. Derfor fik den anden disciple tilladelse til at komme inden for porten i ypperstepræstens gård, mens Peter blev stående udenfor. Den anden disciple talte med den pige, der stod vagt ved porten, og så fik Peter lov til at komme med indenfor. Men da han gik forbi hende, så udbrød hun, du er da vist en af hans disciple. Nej, det er jeg ikke, røg det ud af Peter. Vagtmandskabet fra templet og husets tjenestefolk stod og varmede sig omkring nogle trækulsgløder, for det var koldt den nat. Peter stillede sig også derhen for at få varmen. Inde i huset begyndte ypperstepræsten Annas at udspørge Jesus om hans disciple om, hvad hans lærer egentlig gik ud på. Jeg har talt til folk i fuld offentlighed, svarer Jesus. Mange gange har jeg undervist i synagogerne og på tempelpladsen, hvor alle har kunnet høre mig. Intet er sket bag lukkede døre. Hvorfor spørger du mig? Hvorfor ikke spørge dem, der har hørt, når jeg har talt? De ved godt, hvad min undervisning går ud på. En af tempelvagterne gav Jesus et slag i ansigtet. Er det en måde at svare ypperstepræsten på, sagde han. Har jeg sagt noget så forkert, så sig, hvad det er, svarede Jesus. Men hvis det, jeg har sagt, er sandt, hvorfor slår du mig så? Anna sendte nu Jesus videre til Kajfas, stadig med hænderne bundet. Imens stod Peter ude på gårdspladsen og varmede sig ved gløderne. Du er da også en af hans disciple, udbrød en af de omkringstående. Nej, det er jeg ikke, røg du af Peter endnu en gang. Men en af ypperstepræstens tjener, som var i familie med den mand, hvis øre Peter havde hugget af, udbrød. Jeg så dig selv ude i olivenplantagen sammen med Jesus. Igen benægtede Peter det, og i samme øjeblik var der en hane, som galede. Meget tidlig om morgenen førte man Jesus videre fra Kajfas' gård til den romerske guvernørs borg. De jødiske ledere ville ikke gå ind et sted, hvor der boede en ikke-jøde, for det ville gøre dem urene, og så ville de ikke kunne deltage i påskefesten. Derfor gik guvernøren Pilatus ud til dem. Hvad anklager I manden for? Spurgte han. Vi ville ikke have arresteret ham og bragt ham herhen, hvis han ikke havde overtrådt loven, svarede de. Nå, men så tag ham og døm ham ifølge jeres lov. Men vi har ikke ret til at korsfeste nogen, indvendte de. Dermed opfyldtes Jesu ord om, hvordan han skulle dø. Pilatus gik nu ind i borgen igen og fik også Jesus ført derind. Er du jødernes konge, spurgte han. Har du selv fundet på det spørgsmål, eller har andre omtalt mig på den måde, sagde Jesus. Er jeg måske jøde, svarer Pilatus. Dit eget folks ypperste præster har overgivet dig til mig. Hvad har du gjort? Mit rige er ikke af denne verden, svarer Jesus. Har jeg ønsket at oprette et jordisk rige, så ville mine disciple have kæmpet for, at jeg ikke skulle blive fanget af de jødiske ledere. Så du er altså en konge, spurgte Pilatus. På en måde er jeg en konge, svarer Jesus. Jeg er kommet til denne verden for at fortælle om sandheden. Det var derfor, jeg blev født. Og alle, der hører sandheden til, vil adlyde mig. Hvad er sandhed, udbrød Pilatus. Derefter gik han udenfor til de jødiske ledere og sagde, jeg finder ham ikke skyldig. Men nu er det jo tradition for, at jeg giver jer en fange fri hver påske. Ønsker I, at jeg skal løslade jødernes konge? Nej, ikke ham, men Barabbas, råbte de. Barabbas var en mand, der var fængslet for oprør mod romerne. Pilatus lod nu Jesus piske, og derefter befries, og derefter flettede soldaterne en krans af tårne og grene, satte den på hovedet af ham som en slags kongekrone og kastede en purpurrød kappe om ham. Efter tur gik de hen til ham og sagde, længe leve jødernes konge. Samtidig slog de ham i ansigtet. Pilatus gik igen ud til de jødiske ledere, som stod og ventede udenfor. Jeg vil føre ham ud til jer nu, sagde han, for I skal vide, at jeg ikke finder ham skyldig i nogen forbrydelse. Så kom Jesus ud med tornekronen på hovedet og purpurkappen over sig. Se, her er han, sagde Pilatus. Så snart ypperstepræsterne og det jødiske vagtmandskab så ham, så råbte de, korsfest ham, korsfest ham. Så må I selv gøre det, sagde Pilatus. Jeg finder ham ikke skyldig. Jøderne svarer, ifølge vores lov, så skal han dø, fordi han har kaldt sig selv for Guds søn.
Ved de ord blev Pilatus bange. Han førte Jesus ind i borgen igen og spurgte ham, hvor kommer du egentlig fra? Men Jesus gav ham intet svar. Hvorfor svarer du mig ikke, fortsatte Pilatus. Er du ikke klar over, at jeg har magt til at sætte dig fri og til at lade dig korsfeste? Jesus svarede ham, du har slet ingen magt over mig, hvis ikke den var givet dig ovenfra. Derfor er der større skyld hos dem, der har overgivet mig til dig. Derpå forsøgte Pilatus at få Jesus løsladt, men de jødiske ledere råbte, sætter du ham fri, så er du ikke kejserens ven. For den, der udråber sig selv til konge, gør oprør mod kejseren. Da Pilatus hørte det, så førte han igen Jesus udenfor og satte sig i domstolen på den stenlagte terrasse, der på hebraisk kaldes Gabbata. Klokken var omkring 6 om morgenen, og det var dagen før den sabbat, som faldt i påskeugen. Pilatus vendte sig til de jødiske ledere. Her er jeres konge, sagde han. Væk med ham, skreg de. Væk med ham. Korsfæst ham. Ønsker I virkelig, at jeg skal korsfæste jeres konge, indvendte Pilatus. Vi har ingen anden konge end kejseren, råbte ypperste præsterne. Så udleverer Pilatus Jesus til at blive korsfæstet, og soldaterne førte ham bort. Jesus bar selv sit kors til det sted, der kaldes hovedskaldstedet på hebraisk Golgata. Der korsfæstede de ham. Samtidig korsfæstede de to andre mænd, og deres kors blev rejst et på hver side af Jesu kors. Pilatus havde fået lavet et skilt med teksten Jesus fra Nazaret, jødernes konge, og det blev anbragt på korset. Teksten var skrevet på hebraisk, latin og græsk, og skiltet blev læst af mange mennesker, for stedet, hvor Jesus blev korsfæstet, lå tæt ved byen. Men ypperstepræsterne henvendte sig til Pilatus og sagde, du må ændre teksten på det skilt. I stedet for ordene jødernes konge skal du skrive, denne mand påstod at være jødernes konge. Hvad jeg skrev, det skrev jeg, svarede Pilatus kort. Da soldaterne havde korsfæstet Jesus, så fordelte de fire af hans fem klædningsstykker imellem sig, et stykke til hver. Men Jesu kjortel var uden sammensyning og vævet i et stykke fra øverst til nederst. Da sagde de, det er en skam at rive den i stykker, lad os hellere kaste lod om, hvem der skal have den. Da soldaterne gjorde det, gik endnu et skriftord i opfyldelse. De delte mine klæder imellem sig og trak lod om min kjortel. Mens det foregik, så stod Jesu mor og hans moster i nærheden af korset. Den Maria, som var gift med Klopas, og Maria Magdalena var der også. Da Jesus så sin mor stå ved siden af den disciple, som han holdt særlig meget af, så sagde han til hende, han skal være din søn. Og til disciplen sagde han, hun skal være din mor. Fra da af tog den disciple sig af hende. Jesus vidste, at det nu var fuldført, så sagde han, jeg er tørstig. Det blev opfyldelsen af endnu et skriftord. Nu stod der en beholder med billig sur vin i nærheden. En af de tilstedeværende soldater dyppede en svamp i vinen, satte den på en stang og rakte den op til Jesus. Da han havde smagt på den sure vin, så sagde han, det er fuldbragt. Og så bøjede han hovedet og udåndede. Alt det her fandt sted dagen før den højhellige påskesabbat. De jødiske ledere ville gerne undgå, at de tre korsfæstede mænd blev hængende til offentlig beskuelse sabbaten over. De bad derfor Pilatus om at give ordre til, at mændenes ben skulle brækkes, så de hurtigt ville dø. Så kom soldaterne og brækkede benene på de to mænd, der var korsfæstet sammen med Jesus. Men da de kom til Jesus, så de, at han allerede var død. Derfor brækkede de ikke hans ben. Men en af soldaterne stak i stedet et spyd i siden på ham, og der flød vand og blod ud. Det, jeg her har fortalt, har jeg set med mine egne øjne, og alt, hvad jeg siger, er sandt. Jeg kan stå inde for, at det er sandhed, og jeg fortæller det for, at I skal tro det. Og den sidste hændelse var en opfyldelse af skriftens ord, der siger, ingen af hans knogler må brækkes, og de vil se på ham, som de har gennemboret. Kort efter henvendte Josef fra Arimathæa sig til Pilatus. Josef var en af Jesu disciple, men ikke åbenlyst, for han var bange for de jødiske ledere. Han bad om tilladelse til at tage Jesu lig ned, og det gav Pilatus ham lov til. Da han tog det ned, var Nikodemus også med.
Det var ham, der var kommet til Jesus om natten. Han medbragte 30 kilo salve, en blanding af myrre og aloe. De to mænd svøbte Jesus ind i lindeklæder sammen med den vellugtende salve, sådan som det var skik ved en jødisk begravelse. Det sted, hvor Jesus blev korsfæstet, lå i nærheden af en have, hvor der var en nyudhugget grav, som endnu aldrig var blevet brugt. Og de skulle skynde sig at blive færdige, inden sabbaten begyndte ved solnedgang, og da den grav lå i nærheden, så lagde de ham i den. Tidlig søndag morgen, mens det endnu var mørkt, så gik Maria Magdalene ud til graven, og hun opdagede, at stenen var rullet fra indgangen. Derfor skyndte hun sig tilbage til Simon Peter, den anden disciple, som Jesus holdt særlig meget af, og sagde til dem, der er nogen, der har taget Herren væk fra graven, og vi ved ikke, hvor de har gjort af ham. De to disciple løb straks ud til graven. I begyndelsen løb de side om side, men den anden disciple løb hurtigere end Peter og nåede først frem. Da han bøjede sig og kiggede ind i graven, så så han, at ligklæderne lå der. Men han gik ikke ind i graven. Så nåede Peter frem, og han gik derind. Han så også ligklæderne og lagde mærke til, at det klæde, som Jesus havde haft over sit hoved, ikke var anbragt ved siden af ligklæderne, men lå foldet sammen på et sted for sig selv. Så gik den disciple, som var kommet først til graven, også derind. Og da han så det hele, så forstod han pludselig, hvad Jesus havde sagt om, hvad der ville ske med ham, og han blev overbevist. For indtil da havde de ikke forstået, hvad det betød, når skriften sagde, at han skulle genopstå fra de døde. Derefter gik de hjem igen. I mellemtiden var Maria vendt tilbage til graven. Grædende bøjede hun sig ned og kiggede ind i gravkammeret. Og der fik hun øje på to engle klædt i hvidt. Den ene sad, hvor Jesu hoved havde været, og den anden der, hvor fødderne havde været. Hvorfor græder du, spurgte de. Fordi der er nogen, der har taget min herre væk, svarer hun, og jeg ved ikke, hvor de har lagt ham. Og da hun har sagt det, vendte hun sig og så Jesus stå der, men hun genkendte ham ikke. Hvorfor græder du, spurgte Jesus hende. Hvem leder du efter? Hun regnede med, at det var gartneren og sagde derfor, hvis det er dig, der har taget ham bort, så sig mig, hvor du har lagt ham, så jeg kan gå hen og hente ham. Maria, sagde Jesus. Hun kiggede på ham og udbrød på hebraisk, Rabuni, det betyder mester. Du skal ikke røre ved mig, sagde han. Jeg er endnu ikke stedet op til min far, men gå hen til disciplerne og sig til dem, at jeg stiger op til min far og jeres far, til min Gud og jeres Gud. Maria løb straks hen til disciplerne og sagde, jeg har set Herren, og hun fortalte dem, hvad han havde sagt. Samme aften var disciplerne forsamlet inden døre, og de havde låst dørene af frygt for de jødiske ledere. Pludselig stod Jesus midt i blandt dem. Fred vær med jer, sagde han. Så viste han dem sine hænder og sin side. Disciplerne blev glade, da de så, at det var Herren. Jesus sagde igen til dem, fred vær med jer. Ligesom faren sendte mig, sådan sender jeg jer. Derefter åndede han på dem og fortsatte, modtag Helligåndens kraft. Hvis I tilgiver mennesker deres synder, er de tilgivet, men hvis I nægter at tilgive dem, så bliver de ikke tilgivet. En af de 12 ved navn Thomas, også kaldt tvillingen, var ikke til stede, da Jesus viste sig for dem. De andre disciple fortalte ham bagefter, vi har set Herren, men han svarede, det tror jeg ikke på. Kun hvis jeg mine egne øjne får navlemærkerne i hans hænder at se, og stikker fingeren i dem, og hvis jeg stikker hånden i hans side, så vil jeg tro på det. Den følgende søndag var disciplerne samlet igen, og nu var Thomas sammen med de andre. Dørene var låst, men pludselig stod Jesus midt iblandt dem og sagde, fred være med jer. Så vendte han sig til Thomas. Kom her med din finger, sagde han. Se, her er mine hænder. Kom med din hånd og følg på min side. Tro i stedet for at tvivle. Min Herre og min Gud, udbrød Thomas. Nu tror du, fordi du har set mig, sagde Jesus. Velsigne er de, som ikke har set og alligevel tror. Jesus gjorde mange flere mirakler for øjnene af sine disciple, end dem, der her er nedskrevet. Men jeg har skrevet dette, for at I skal tro på, at Jesus er Messias, Guds søn, og gennem jeres tro fordel i det evige liv.
beretning om Jesu død og opstandelse. Så det var jo fantastisk, at Gud har gjort det. Han sendte sin egen søn herned, og han blev et menneske, akkurat lidt som du og jeg er. Og Jesus havde den forskel for os andre, at han syndede aldrig. Vi andre var, Adam og Evas børn. Det var, Jesus var ikke Adams søn. Han var kun Evas søn og Guds søn. Og han var syndfri, han. Men alle vi andre, vi har fået den natur ind i os, som er Adam og Eva fik ind i sig, da de blev lokket af djævlen til at gøre netop det, Gud har sagt, de ikke måtte gøre. Og sådan er hele menneskeheden siden, har gjort, alle mennesker har faktisk gjort noget imod Guds vilje. Alle. Det er måske nogen, der vil sige, det har jeg ikke gjort. Men det er i hvert fald det, vi forstår ud fra Bibelen, at der er ingen retfærdige, ikke en eneste af alle os mennesker. Vi er alle sammen syndere. Der var kun ét eneste menneske, der var altid retfærdig, og det er netop ham, vi har lige hørt om. Jesus, som er Guds søn. Han var også Marias søn, men han var Guds søn, og han har aldrig syndet. Det har alle vi andre gjort. Men Gud, han ønskede at hjælpe os. Så derfor sendte han sin søn til jorden. Og så gjorde han det fantastiske. Han tog vores synd, alle menneskers synd, og lagde det på sin søn, og Jesus. Og det var derfor, han måtte lide alt det, vi lige har hørt om, at han blev korsfæstet, og han døde, og han blev puttet i en grav, og blev mishandlet på det groveste, fordi han fik straffen for din og min søn. Og det er det budskab, som Johannes han har vil fortælle os. Ja, Jesus, han døde virkelig for dig og for mig. Og han siger her til sidst, at han har fortalt alle de ting her, for at I skal tro på det, og at Jesus er Messias, Guds søn, og gennem jeres tro for det evige liv. Og det er den måde, vi får gavn af det, Jesus gjorde på korset. Det er, at vi tror på det, og vi erkender vores synd, og vi beder om tilgivelse for vores synd, og vi tror på, det er sandt, når Jesus han siger, at det er fuldbragt. Hvad var det, han sagde, at det var fuldbragt? Han har vundet sejren over alle vores synder. Så vi går ikke fortabt, fordi vi er syndere. Der er ingen mennesker, der går fortabt, fordi de er syndere. Det er vi nemlig alle sammen. Vi går kun fortabt, hvis ikke vi tager imod det, Jesus har gjort for os. Han døde på et kors for dig og for mig. Det var egentlig os, der skulle det. Jesus var jo fuldkommen, så han kunne egentlig ikke, Gud kunne ikke straffe ham. Men det gjorde han i stedet for os, så vi blev fuldstændig frikendt. Jeg synes, det er så enestående og fantastisk, at Gud elskede os mennesker. Det er det, der også står i Johannes evangeliet. Han elsker os så højt, at han gav sin eneste søn for at være den, der tror på denne søn. Ikke skal fortabes med her evigt liv. Så hvis du tror på Jesus og tager imod det, han har gjort for dig på korset, så er du et Guds barn. Så skal du, når du skal flytte fra den her jord, så skal du flytte til himlen, hvor Jesus er, og han har gjort en plads rede for dig. Det er det, Jesus sagde også til dine disciple her. Jeg tager forud for jer, og jeg gør en plads rede til jer, så når I skal fra den her jord, så er der en plads til jer i himlen. Men det er jo vigtigt, at vi mennesker indser, at vi har brug for syndernes forladelse, og vi har brug for det, Jesus har gjort, og vi tager imod det.
vi ikke skubber det fra os og siger, jamen det tror jeg ikke på. Og det er desværre mange mennesker, der har det på den måde, og også i Danmark, at man ikke tager det alvorligt med sine synder. Og fordi vi mennesker, vi er ikke ligesom dyrene. Dyrene, de, ja, når de dør, så er de væk. Så eksisterer de ikke mere. Men sådan er mennesket ikke. Mennesket kan nemlig ikke dø rigtigt, fordi det er skabt i Guds billede, og det er Guds egen ånd, han puster det ind i os mennesker. Derfor blev vi til et levende væsen, som aldrig kan forsvinde. Vores legeme kan forsvinde, men vi får et nyt legeme igen. I hvert fald os, der tror på Jesus. Når Jesus kommer igen, lige pludselig, det gør han, og jeg tror, det kommer snart. Der er mange ting, der tyder på, det var ikke så længe. Så vil alle dem, der er redde, have taget imod Jesus og sagt tak for, hvad du har gjort for mig på korset, at mine sønner er væk. Så skal du få lov at være sammen med Jesus i himlen, altid. Ja. Og, men hvis ikke du har taget imod det, Jesus har gjort for dig, ja, så er det, som også Johannes han siger jo, hvad er det i Johannes kapitel 3, at vi går fortabt, hvis ikke vi tager imod Jesus. Ja. Alle, der tror på sønnen, har evigt liv. Men de, der ikke adlyder ham, har ikke del i det liv. De forbliver under Guds dom. Så det her, det er faktisk meget alvorligt for os mennesker. At vi forstår sandheden. Vi forstår, at Gud elsker os så højt. Også som han har skabt i sit eget billede. Du kan læse om det i 1. Mosebog, hvordan Gud formede mennesket, så de ligner ham selv. Og så gjorde det, han noget fantastisk, står der i kapitel 2. Han pustede sin egen ånd ind i os og gjorde os levende. Og fordi vi har Guds ånd i os, kan vi ikke dø på den måde, at vi ikke eksisterer mere. Gud kan ikke dø, og hans ånd kan ikke dø. Og så derfor er det vigtigt, at vi forstår sandheden og tage imod Jesus og sige tak for, hvad du gjorde, Jesus, på korset. Og det er det fantastiske. Jesus sejrede på den måde, at han stod op igen, efter han havde fået straffen for alle vores synder, mine synder og dine synder. Så det har han egentlig ordnet. Så det er det, vi skal, det her sige tak, Jesus, for det. Og tro på det, og lytte til ham, og følge efter ham, så er vi på vej til himlen. Og der skulle vi gerne nå alle sammen. Det har Jesus har beredt en plads for os der. Så hvem du end er, et menneske, så har du lov til at komme til Jesus og bede om noget over dit liv, om tilgivelse, og du har lov til at lytte til hans ord, og Jesus, han vil hjælpe dig. Og ikke nok, Jesus, han hjælper os ikke bare med vores synder. Han hjælper med alle ting i vores liv. Han har en plan for hver enkelt her, sine børn. Så jeg ved i hvert fald, mit liv blev ikke det, som det er, har været, hvis ikke det var, fordi Gud har grebet ind. Og det gjorde han mange gange. Og det gør han mange gange. Så min plan for mit liv, det blev i hvert fald en helt anden, end jeg havde forestillet mig. Men det blev forhåbentlig, og det er det, som Gud vil have det. Og det er jo det fantastiske. Så hver dag, så kan jeg vågne med og glæde mig og sige, tak Jesus, så jeg er din. Jeg er det, og jeg er Guds barn. Og når jeg skal her fra den her jord, det skal jeg nok snart, fordi jeg er jo ved at være oppe i årene. Men det, Paulus, han tænkte jo, han sagde, at det var langt det bedste at komme hjem i himlen. Så det glæder vi os til. Men vi vil jo også gerne, os her i Danmark, vi har jo gode kår. Så vi vil jo også gerne være her på jorden. Og vi har en opgave her på jorden. Jesus, han siger, I er verdens lys.
Han siger også om sig selv, jeg er verdens lys. Men når Jesus er taget hjem til himlen nu, og så har han det lys, det har han så puttet på os alle sammen, så nu er vi kristne verdens lys, så vi er med til at lyse for mennesker og fortælle dem om, hvad Jesus har gjort for os. Så det er jo fantastisk. Så det der med påsken, hvor Jesus han stod op i graven, det er så fantastisk. Der er specielt et ord, jeg har glædet mig over mange gange. Det er der, hvor hende er det Maria. Hun står der og græder over tingene. Og det forstår vi jo godt. Men så er det, hun opdager lige pludselig. Jamen, det er jo Jesus. Og så er det, han siger til hende. Jeg stiger op til min far og jeres far. Min Gud og jeres Gud. Jeg kan så godt lide de ord, Jesus siger. For det er faktisk at sige sådan, jamen det er min far, men det er også jeres far, så er vi brødre og søstre til Jesus, det må vi jo være. Og Gud, der bor i himlen, det er vores hjem. Det er jo også det, Paulus han siger et eller andet sted, at vores hjem, det er i himlen. Det er der, vi hører hjemme. Så det er jo fantastisk at være et Guds barn. Så det vil jeg sige dig tak for, far i himlen, at du sendte Jesus til at leve et fuldkommet liv her på denne jord. Og tak, Jesus, at du gav os det liv. For det er et fuldkommet liv. Og så fik du alle vores synder læsset på dig, Jesus. Og du fik straffen for hver eneste synd. Derfor må du lide så forfærdeligt, og du må lide denne forfærdelige død. Og det gjorde du. Selvom du også før i tiden, så rystede du også og råbte til Gud om hjælp, og han hjalp dig her. Jesus, så du blev slået ihjel for min og alle menneskers synd. Jesus, det er fantastisk. Og så, men du står op igen, og du lever. Det blev påskemorgen, som vi har glæde os over i dag. Det blev påskemorgen. Det er påske. Jesus lever. Tak, Jesus. Amen.